Ej, der er så varmt, oh my god. Hej sammen og velkommen tilbage til min YouTube-kanal. I dag så kommer jeg til at lave et haul fra Italien, fordi som I nok har set på mine andre videoer, så har jeg været i Italien i 2 uger. Og jeg håber selvfølgelig, at I har tjekket mine vlogs ud, ellers så vil de være længe nede i beskrivelsesboksen. Jeg kommer til at lave et haul i dag, fordi at vi kørte jo til Italien, og der var vi ved grænsen, der fik jeg handlet lidt slik og alt sådan noget. Og så i Italien, der var der jo selvfølgelig også nogle butikker og sådan noget. Så der har jeg selvfølgelig været købt noget, og jeg håber selvfølgelig, at I vil se den her video. Så lad os komme i gang. Så hvis vi starter sådan med sådan det, jeg har købt i Italien, eller faktisk Slovenien, fordi vi var i Slovenien, og det ligger sådan lige ved siden af, der hvor vi boede i Italien. Så vi var i Slovenien i dag, og der var altså en butik, som jeg ikke havde regnet med, sådan var der. Og det er DM, så der startede vi med at vise, hvad jeg har købt der. Hej! Okay, så hvis vi starter med DM, ja, så I kender jo sikkert DM. Det er jo sådan en mega god butik, hvor der sådan er alt muligt sådan shampoo og alt sådan noget der. Og I ved, jeg elsker sådan noget shampoo og sådan noget. Hej! Så jeg har selvfølgelig fået købt noget. Jeg har ikke en pose, så jeg kan ikke sådan rigtig vise jer sådan, det har jeg fået købt noget. Så jeg viser egentlig bare, hvad jeg har købt ind i DM, så ja. Okay, så det første, jeg har fået købt ind i DM, det er den her duschgel. Og duschgel, det er jo bare sådan shower gel. Det er den her med stjernefrugt og melon, og jeg tænkte bare, den så mega cute ud, og så, ja, og så dufter den også bare skidegodt. Ej, jeg har det sygt virkelig, virkelig varm. Hej! Jeg synes bare, den så mega cute ud, jeg har ikke prøvet den før, så den købte jeg. Og jeg tror faktisk, at de her sådan douche gel, de kostede hvad? Sådan 0,69 euro eller sådan noget, eller 66 cent eller sådan noget, så det er jo skide billigt. Så har jeg købt den her med aloe vera, fordi sådan lige her pt, synes jeg sådan aloe vera, det blev mega sådan, det er sådan endelig nu, sådan det der aloe vera noget. Man kan vist også spise det eller sådan noget, jeg synes det er mega klamt. Men jeg købte den her med aloe vera, og jeg synes bare, den dufter skide godt. Sådan en rigtig plejende-agtig. Og ja, den, det er sådan en cream, i stedet for at det er sådan en shower gel. Så det er sådan noget cream noget, og det er til sensitiv hud. Det er til sensitiv hud. Ja, den koster også det der 0, et eller andet noget. Og den sidste shower gel, jeg købte, også en, jeg købte sidst, jeg var i DM. Det er nok sådan 4 år siden, eller sådan noget, tror jeg. Og det er den her med hindbær og lime, og jeg synes også bare, den dufter sindssygt godt. Ja, glæder mig så rigtig meget til at bruge den her. Ja, det næste, jeg har købt ind i DM, det er den her deodorant, og den er også fra Balea, og det er sådan en deodorant med mango. Og jeg synes bare, den dufter sindssygt godt, og sådan i Italien, der er der jo sådan, de er jo rigtig gode til at lave is og sådan noget. Og jeg kan huske, at jeg købte bare sådan mango-is sådan hele tiden. Og så da jeg så, at der var en deodorant med mango, så tænkte jeg bare, den skal jeg godt nok lige have, den her. Og så synes jeg også bare, at låget, det ligner sådan en mango, så jeg har lyst til sådan at spise det. Ej, okay. Den kostede 1,17, som er hvad, 15 kroner eller sådan noget. Hvad ved jeg? 7,5. 1 euro, det er jo 7,5, og den her koster 1,17. Så det er jo nok sådan, ja, 12 kroner eller sådan noget. Det er mega billigt. Og det næste, jeg har fået købt, det er sådan en her, hvad er det, body lotion spray. Og det er egentlig bare sådan, ja, det kan jeg godt lige have sådan en her. Bare lige sådan nemt lige at sprøjte på, hvis man lige har brug for det. Og ja, det er vist bare sådan noget, hvad er det? Aloe vera, 10% aloe vera. Og ja, jeg synes bare sådan, at de er mega smarte, sådan, så man kan lige bare lige spraye det på. Mega nice, jeg tror også, at det koster 1,17 eller sådan noget. Mega skide billigt. Og det sidste, jeg købte ind i DM, det er den her, hvad er det? Balea Washer Spray, og det er egentlig bare, fordi jeg så i Anna Brian, jeg ved ikke helt, Brian. Hun snakkede rigtig godt om de her sådan vandspray-agtige, og det er sådan, jeg tænkte også sådan, ferien der var jo rigtig meget solbrændt, så jeg tænkte, det kunne være sådan en god idé, ligesom at putte den her ind i fryseren eller et eller andet, eller sådan køleskabet, og så bliver den jo sådan kold, og så kan man sådan spraye det på, hvis man er sådan solbrændt. Og jeg tænkte bare, det er jo sindssygt genialt egentlig sådan, ja. Og så det her nær, den er med kokos, og jeg synes bare, den dufter mega godt. Ja, og så kan I lige se her, det er sådan noget vandagtigt. Ja, og så skal man lige bare lige tørre det ud. And then you smell like kokosnød. Ja, den kostede ved 1,1. Så I ved, på campingpladsen vi boede på, så var der sådan en lille supermarked sådan 1 km væk, og der var selvfølgelig også nogle billige ting, for jeg synes sådan, tingene i Italien er måske sådan måske 10 kroner billigere sådan end her i Danmark, så der var selvfølgelig også nogle ting, jeg skulle have der. Så inde i supermarkedet, der var de her shampoo og balsam, og I ved sådan, jeg elsker shampoo og balsam, jeg kan ikke få nok af det, altså jeg kan sådan have et helt lager af det. Så det har jeg selvfølgelig fået købt, og jeg har købt dem her, Garnier Ultra Dolce.
Og de er med stikkelsbær og honning, og jeg synes bare, altså det dufter sådan af kirsebær og sådan. Og det dufter bare sindssygt godt. De koster hvad? 1,1 eller andet. I hvert fald hvad der svarer til 10 kroner. De plejer at koste 35 kroner herhjemme. Jeg ved ikke engang faktisk, om man kan få dem her i Danmark. Men ja, 10 kroner, og de koster 35 herhjemme. Så jeg tænkte bare, det var en stor forskel. Og ja, jeg synes gang, det er skide dyrt herhjemme. Så jeg tænkte også bare, here we go. Og jeg har brugt den her 2 gange i Italien, og jeg synes bare, det dufter sindssygt godt. Og sådan bare duften, ikke? Og det er bare sådan, det minder mig bare om Italien nu. Og sådan, ej, det er bare mega godt sådan at have den mindeduft. Jeg ved ikke, om I kender det. Ja, 10 kroner per stykke, jeg synes det er mega billigt. Så dem købte jeg selvfølgelig. Så har jeg selvfølgelig købt en gang 2 shampoo og balsam. Og dem her, dem er flere fra Sunsilk. Og min yndlige shampoo og balsam, det er også fra det her mærke Sunsilk. Men jeg har ikke set dem her i Danmark, så jeg tænkte, at dem ville jeg gerne prøve. Og min yndlings, det er de der grønne nogle. Altså dem her bare i grøn. Og jeg tænkte sådan, det her, de duftede sindssygt godt. Så, og dem har jeg faktisk ikke fået brugt endnu. Så det glæder mig rigtig meget til at prøve. Og ja, de koster også. De var faktisk lidt dyre. Jeg tror faktisk, de kostede 12 kroner per stykke, eller sådan noget, 13 kroner. Men det er vel mega billigt, fordi de koster hvad, 30 kroner. Og hvis de så er på tilbud, så koster de 10 kroner. Så dem købte jeg også, og dem er jeg mega, mega glad for. Så har jeg også købt den her Garnier Skin Active Aqua med Micellar. Et eller andet, det står på italiensk. Sensari Sacco Visoco, eller et eller andet. Det er i hvert fald deres Skin Active Garnier Makeup Fjerner. Jeg købte den her i... Det er mega lang tid siden, jeg har købt den her, men jeg kan bare huske, at jeg var mega glad for den. Ja, og jeg ved godt, at der er mange, der siger, at den er kræftfremkaldende og alt sådan noget. Men altså, man ved jo snart ikke, hvad der er kræftfremkaldende. Altså, man kan få kræft af bare sådan at kigge på sin mobil. Altså, man ved jo engang, hvad man kan få kræft af mere. Så jeg tænkte altså også bare sådan, whatever, okay. Altså, den er skide god, og sådan, hvis den var kræftfremkaldende sådan 100%, så ville man jo ikke sælge den og alt sådan noget. Så jeg tænkte bare, here we go. Og den kostede 36 kroner, jeg mener, den koster 46 herhjemme, så det er kun de der 10 kroner. Hvorfor går min video altså ud? Jeg forstår det ikke. Så har jeg købt de her biler, og det er fordi jeg så Mia Friis, hun talte rigtig godt om den i sin også Tyskland haul eller sådan noget. Og så tænkte jeg også, at jeg gad at prøve dem, og hun sagde, at hun bedst kunne lide dem med lakrids, men hun synes også, at de her var fine nok. Så jeg tænkte også bare, at den gad jeg også rigtig gerne have eller smage. Og jeg synes også, det var mega billige eller venlige. Fordi at jeg troede sådan, at de der biler slik noget, det var sådan, den var fyldt op i hele pakken. Så jeg tænkte, shit, det er billigt, fordi så åbner man den bare, og så kan man sådan tage dem ud. But guess what? Det er bare sådan 2 poser her, så jeg blev mega skuffet faktisk. Jeg troede sådan, at hele kassen var fyldt med dem, men det var det så ikke. Så måske det er lidt dyrt faktisk. Men ja, de er skide gode, og jeg glæder mig rigtig meget til at smose dem, så ja. Det næste, jeg har fået, det er fordi, når noget skramler i en video, f.eks. nu, så går mit kamera ud, fordi det sådan er for høj lyd. Jeg ved ikke, hvorfor, altså, hvorfor gør man det? Så jeg skal være lidt forsigtig. Men ja, jeg købte de her Eyes, og det er egentlig bare sådan til min veninde, fordi hun kan rigtig godt lide dem. Jeg hader dem rigtig meget, så jeg var også sådan lidt, skal jeg købe dem, fordi jeg hader dem. Så de smager bare sådan lidt kvalmende-agtigt, men nu kan jeg rigtig godt lide dem, så nu købte jeg til dem. Det bliver hun rigtig glad for. Og de koster 30 kroner, så ja. Så har jeg købt de her lakkerol her, og ja, jeg elsker lakkerol, og så jeg ved hun, Christine eller sådan noget. Christine, jeg kan ikke huske, hvad hun hedder til efternavn. Hende der, ja. Ja, hun lavede sådan en video, hvor hun skulle spise lakkerol på en dag, i stedet for sådan at tage noget usundt. Så skulle hun prøve at spise dem her, når hun ligesom havde lyst til noget cola eller sådan noget, fordi de er nemlig sukkerfri. Men sådan, man kan godt sådan smage, at det sådan... Altså, jeg synes, det er ligesom slik-agtigt, sådan. Men der er ikke noget sukker i det, det er sådan genialt. Nu skal jeg lige spytte den her ud. Så snakker hun rigtig godt om den her med salty karamel. Jeg mener, det var den her, hun snakkede godt om, så jeg tænkte bare, at den gad jeg lidt gerne prøve. Og så købte jeg også den her med kaktus, så det synes jeg var mega smart. Og så synes jeg også bare, det er mega sådan dejligt at have noget med i tasken, når man sådan sidder i bussen eller i skolen og bare sådan keder sig, eller sådan, så er det dejligt lige at have sådan noget at lave eller sådan noget. Så dem købte jeg, det koster 10 kroner per stykke.
Yes. Så har jeg også købt sådan nogle mentosrør her, og vil normalt pleje at købe de der med mint. Men jeg synes, de var blevet lidt kvalmende-agtige. Hvorfor synes jeg alt er kvalmende i den her video? Jeg ved ikke lige hvorfor. Jeg synes, de var begyndt at blive lidt kvalmende og sådan lidt. Ja, dem har jeg købt for tit. Så jeg prøvede med lakrids, og min bror han købte dem her sidste år. Jeg blev sådan ved med at spørge, må jeg ikke smage, må jeg ikke smage? Så jeg tænkte, nu køber jeg dem selv, i stedet for at købe de andre der. Og jeg mener, der er, hvor mange er der i? 4, 8. Der er 8 i. 8 rør i for 22 kroner. Og jeg vil sådan normalt tro, at faktisk at 1 koster sådan 12. Så det er faktisk sådan 2 for 25 kroner. Eller 24 kroner. 2 for 24 kroner. Sindssygt billigt. Nej, undskyld mig. Det er sindssygt dyrt for 2. Altså man kan næsten få 2 for samme pris, når man får 8. Okay, jeg er virkelig dårlig til at regne nu. Nu går vi videre til det næste. Den koster 22 kroner. Det sidste, jeg har fået købt, og det allerbedste, jeg har gemt til sidst. Og jeg håber ikke, at det skræmmer for meget, fordi så går videoen ud, og det er bare mega irriterende. Men det er det her sushi-slik. Og jeg køber det altid. Sådan, det er sådan mega sejt og sådan hæmmer. Altså, der er sådan nogle arbejder og nogen udenfor, fordi der er nogen, der er ved at få lavet fliser. Altså, jeg vågnede på grund af det. Men ja, det er det her sushi-slik, og jeg synes bare, det er mega genialt. Altså, ej, fuck, jeg troede lige, han kom ind i vores have. What are you doing? Ej, nu kigger han ind. Det var pinligt, sådan noget. Det kostede 30 kroner. Det synes pinligt, at han kigger ind. Men ja, det koster 35 kroner. Jeg er mega glad for det. Og sådan, og til bilen, der sagde jeg, at jeg selv skal spise det. Skal jeg ikke spise det? Men jeg tænkte sådan, nej, jeg gemmer det til den her video. Så jeg har faktisk lavet være med at spise det her på grund af jeres skyld, så ja. Yeah. Men jeg håber rigtig meget, at I kan lide den her video. Husk at give den en video like. Og så håber jeg, at I har nydt min Italian vlogs. Og jeg havde sindssygt god ferie, altså. Og så prøv look at how warm I am. Ja, det er bare mega dejligt at være hjemme og sådan. Jeg har glemt at vise jer ting. Det er fordi, jeg giver feriegave til mine veninder. Hvad hedder det? Min veninde. Veninder. Veninde. Ja. Og der købte jeg en blittersprut, fordi hun elsker den her med mig. Pæn. Så ja. Ej, hvor er jeg egentlig dum. Jeg har glemt at vise jer flere ting. I'm still stupid. Bah. Okay, jeg glemte lige at vise jer en ting, og det er de her muslingerarmbånd. Ved I lige, hvor lang tid jeg har prøvet at finde dem her i et år nu eller sådan noget, og så fandt jeg dem i Italien. Oh my god. Og jeg købte et i blåt her. Blåt. Og så har jeg købt et i hvidt, og så har jeg så et par ankler nu, som er sådan lidt sortet. Og det kostede 2 for 2 euro, så det er 1 euro per muslingearmbånd. Så det er 7,5 for 1, og jeg købte sådan 8 af dem eller sådan noget. Og jeg har mistet 1, og jeg har givet 1 til min veninde, så ja, vi er glade for dem. Så det er skide godt, ja. Men jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den her video. Husk lige at give den her video et like, husk at abonnere, og så find min Instagram, den vil lige stå her. Wow, professionel er det hele. Men ja, der er ikke så meget at sige, vi ses i min næste video. Hej hej! I stopped it. I stopped it. I stopped it.